Woo! Velkommen til derude. Hold kæft, hvor er det. Det er jo helt fantastisk at få lov til at spille noget, der minder om en koncert. Og så endda en klimakoncert, hvad det nu end måtte være. Giv en virtuel klapsalve. I kan trykke på en knap, eller I kan klappe i jeres hænder, eller tage en selfie, mens I gør det. Til Kasper Wagner for den solo. Og til ingen ringer end Jakob Sørensen. Nu fik jeg kaldt det en klimakoncert, hvilket er helt rigtigt i den forstand, at den musik, vi spiller, tager sådan sit udgangspunkt og inspiration fra de forandringer, vi alle sammen oplever lige nu. Det vil være nærliggende at tænke, at der var et egentligt budskab, at der var noget, jeg ville have jer til at føle, eller noget, jeg ville have jer til at tage med herfra, eller nogle særlige holdninger til klimaet. Og til den omstilling, vi står overfor, som jeg gerne vil give videre til jer. Det vil jeg egentlig ikke. For det kan hverken kan eller vil jeg gøre med musik. Jeg har mine egne holdninger til, hvad klimaforandringerne er for en størrelse, og min egen håb til, hvad det er for en fremtid, vi går i møde med hele den her omstilling. Men først og fremmest er det her musik, og musik, der finder inspiration i en alvorlig situation, men også håb til, at vi rent faktisk kan løse det. At vi kan stå, vores børnebørn eller vores børn, kan stå om 50-100 år og sige, det gik. Vi har faktisk en fantastisk klode at være på. Så der er i hvert fald en eller anden form for optimisme at tage herfra. Det er jo, musik får jo ikke som sådan kloden til at blive grønnere, men den gør den, i hvert fald for mit vedkommende, helt ufattelig meget federe at være på. Og jeg synes, det er noget af det, vi kæmper for. Så måske er der et eller andet sted der alligevel en eller anden slags morale. I hvert fald, hvis man spørger mig. Og det har Jazz i Trekanten jo så gjort. Og derfor vil jeg gerne takke dem for at få den her mulighed for at skrive musikken. Og jeg vil også meget gerne huske at takke Evi, som har sponsoreret den her koncert. Nok om det. Jeg håber, måske tænker I på klimaet, mens vi spiller. Måske slukker I for det hele, fordi det vil være det rigtige at gøre. Men forhåbentlig bliver I hængende. Vi er så glade for, at I er derude. Det værket hedder The Good Fight.
sammen! Og en kæmpe hånd også til Nikolaj Bølund, der står og styrer slagets gang. En kæmpe tak skal også lyde til, til godset for at gøre det muligt i sådan en coronatid at være til stede her. Gør det her. Det føler vi os meget privilegeret over. I hvert fald også i I Think You're Awesome, som er gutterne, der ikke er klædt i sort. Undtagen Frej og Morten og Lars. Og. Men jeg ikke. Vi fortsætter med The Good Fight part 2. Der er ikke noget som at få lov til at skifte instrument i absolut stilhed.
Mads Berntsen!
Blæsorkester alle sammen! Woo! De må ikke rejse op. Og så også lige en kæmpe hånd til Lars Fiel, der sidder herovre og spiller Vyrli og Synthesizer. I samme ombæring, så kan I jo lige hilse på Morten Kærp Hjort på banjo og Telecaster. Andreas Skamby Madsen, simpelthen. Han spiller trommer. Frej Vammen Lesner, han spiller også en slags trommer. De er bare elektriske. Og Alex Jønsson Christensen på en herlig Gibson guitar. Det sidste nummer i den her suite, The Good Fight, har bæret undertitlen Open End. Og det kan man jo lægge i, hvad man vil. Det feature ingen ringer end førnævnte Alex Jønsson Christensen på sin Gibson. Så der er noget rigtig godt i vente. Thank you.
Ronicke! Oh yeah! Tusind tak til Jazz i Trekanten, tusind tak til Godset, tusind tak til Aarhus Jazz Orkester, tusind tak til Nikolaj Bøgelund, og tusind tak til jer, der sidder helt ude på stolene lige nu og bare glæder jer til at komme ud i den virkelige verden, høre noget musik og gøre en forskel. Det er The Good Fight. Tak for i aften.